Jeg hedder Maja Henriksen, og jeg fyldte 30 sidste år. Altså, jeg er meget spændt på, om der er ryddet op. Det er der nok ikke helt. Det er ikke så galt. Til dagligt arbejde i Klima- og Energiministeriet, men det gør jeg kun deltid. For siden 2005, der har jeg siddet i byrådet, og de sidste 1,5 år, der har jeg været viceborgmester i Odense. Så meget af min tid går allerede nu med politik, og nu har jeg så fået blod på tanden til at komme ind og prøve kræfter også med Christiansborg. Vi plejer faktisk, når vi er i sådan den bedste kolonihavestil, sådan egentlig at tage flagene ud. Der er mange, som siger, om ikke man så misbruger Dannebrog, og at det er Dansk Folkeparti, der har fået patent på Dannebrog, men jeg synes jo, vi skal være stolte af vores flag. Man må gerne bruge det danske flag. Så her med et lille svirp til DF. Jeg startede med at melde mig ind i Konservativ Ungdom, og så kunne jeg ikke lade være med at blive medlem af Vælgerforeningen og blive aktiv der. Så lød jeg mig opstillet til byrådet, og nu har jeg heller ikke kunne lade være med at blive opstillet til Folketinget, fordi det er så spændende at have indflydelse på andre menneskers liv, og det vil jeg gerne være en del af at kunne få. Man kan jo se, at der er mange tidsler her, og tidsler, de skal altså hives op med rode. Jeg er jo sindssygt stædig, så jeg giver mig jo ikke. Altså, at hvis der sidder sådan en, altså i stedet for at sige, at det også var ligegyldigt. Nej, det er delt ikke ligegyldigt. Men det er også en styrke en gang imellem. Altså, det er det jo især det politiske, at det er en styrke, fordi det gør, at man er jo udholdende. Tak skal du have. Jeg kan godt lide sådan at være meget aktiv. Jamen, jeg løber meget. Og jeg kan rigtig godt lide at gå i naturen. Altså, det at opleve naturen på en anden måde, end man sådan ellers gør. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg skal ud og rejse med min veninde. Jeg tror, det bliver Rhodos. Der er jo billige rejser til Grækenland. Politik betyder rigtig meget for mig. Altså, det at have en hverdag, hvor jeg får indflydelse på andre menneskers liv, er meget givende for mig. Tak for i dag. Tak. Vi ses. Jeg har det sådan, at når det er, at man er uenig i noget, og man egentlig tænker, at det kan jeg gøre bedre selv, så må man også gå ind og tage et ansvar. Så derfor så har jeg egentlig ladet mig opstille, fordi at der skal meget mere politisk mod ind, og der skal også friske kræfter på Christiansborg.